vi håber, de andre de har snøret deres vadestøvler rigtig hårdt, fordi vi har trænet, og vi har gjort alt, hvad vi kunne for at være så klar, som man overhovedet kan være til de næste par dage. Vi tager størrelse via antal. Ja, var den. Ja, det vil den har jeg kæmpet for den fisk. En stor fisk, der var op. Hurtig status. Vi har fanget en overspringer. Der er en rigtig god blanding af lidt papbund, der er store flader med sand. Her i løbet af de næste 3 dage her, der skal vi ud og fange en masse fisk forhåbentlig til Sea Truck Smash sæson 2. Prøv at se sølvskælden, der lige daler lidt der. Nej! Der er rampen sådan for alvor. Kom. Oj, en bænkspand. Kæmpe stor blank. Nej. Hej alle sammen, og velkommen til en helt ny sæson af Sea Truck Smash. Vi har lyttet til alle jer, der fulgte med i sæson 1, og denne gang kan vi nu introducere hele 5 danske teams, der hver især skal dyste mod hinanden over 3 dage langs de danske kyster. De 3 dage er fordelt således, at vi kommer vidt omkring alle de forskellige vande, vi har her i Danmark. Første dagen er fjorddag. Det vil sige, at alle teams kun må fiske i vande, der betegnes som fjorde. Fjorden er også hjemsted for rigtig mange havørreder, så allerede helt fra starten af her er der altså lagt op til noget intenst fiskeri. På anden dagen spejder vi imod blå bølger, så langt øjet rækker. Her omhandler det nemlig den åbne kyst. Så alle 5 teams må her altså finde det tunge og grej frem og jagte det, den åbne kyst virkelig har at tilbyde, nemlig den helt grove overspringer. På sidste dagen er der frit valg mellem fjord og åben kyst. På den her dag der kan teams altså selv bestemme, hvor de vil starte, hvor de vil slutte. Ja, de kan endda skifte rundt så mange gange de vil i løbet af dagen. Hver dag den indeholder 2 episoder, så det vil sige, at de her 3 dage de bliver på 6 episoder, som I kan følge her på Just Fishings YouTube-kanal. For at vinde dette års Sea Truck Smash, så handler det altså om at komme ud af konkurrencen med flest mulige sammenlagte point. De fisk, som tæller med i konkurrencen, er havørreder over 40 cm. Der uddeles point inden for 2 forskellige kategorier i løbet af dagen. Den ene af kategorierne hedder top 4. Dette vil sige, at det hold, som har de 4 længste havørreder på dagen, snupper førstepladsen og får tildelt flest point. Den anden kategori er antal havørreder overmålt. Det vil så sige, at det hold, som fanger flest havørreder over 40 cm, vinder kategorien og får også tildelt flest point herindenfor. Pointfordelingen er sat op her som eksempel på, hvordan pointene fordeler sig i de 2 forskellige kategorier fra henholdsvis førstepladsen til 5. pladsen. Når sidste kast er lagt, vil der blive tildelt bonuspoint. Og de her bonuspoint de kan altså vende op og ned på hele pointstillingen. Der vil blive uddelt 3 ekstra point til det team, som har fanget turneringens største havørred. Det team med den sammenlagte største top 4, når konkurrencen er slut, vil få tildelt bonuspoint i sidste ende. Derfor er intet afgjort før det aller sidste kast er taget, og derfor håber vi, at I vil følge med her på kanalen gennem de næste par måneder, da intet er afgjort på forhånd. Så er det endelig blevet tid til at skyde denne nye sæson af Sea Truck Smash i gang. Alle holdene spredt ud over hele Danmark er lige nu på vej mod deres første spot for dagen. Omgivelserne for de 2 første afsnit af denne sæson vil finde sted blandt de utrolig mange og smukke fjorde, vi har her i Danmark. I fjordene kan der alt efter årstiden opleves noget af det mest intense havørredfiskeri, og for mange lystfiskere findes der utrolig gode minder og fangster fra netop disse vande. Alt kan ske på denne dag, og det bliver utrolig spændende at se, hvordan andre hold griber første dag an på kryds og tværs af hele landet. Vi er nu klar til at præsentere alle teams for denne sæson af Sea Truck Smash, som hver især vil gøre deres allerbedste i jagten på at overliste den helt store havørred. Det første hold, vi med stolthed kan præsentere til dette års Sea Truck Smash, er selvfølgelig intet mindre end Team Savage Gear, bestående af Lasse Nardo og Lars Kynav. De er begge fuldblods havørredfiskere, der tilsammen udgør et stærkt hold med mange års erfaring. Hej og velkommen til. Vi er Team Savage Gear. Mit navn er Lasse. Jeg hedder Lars. Lasse han er vant til at fange alle de store fisk, og det er jeg bestemt ikke. Så vores plan det er, at Lasse går forrest og fanger de store fisk, og jeg rykker op og ned bagved efter ham. Ja, så vi tager størrelse via antal. Ja, og vi vil gerne vinde det hele. Ja, det vil vi. Og nu er vi første dag, det er fjordedag jo, så skal vi tager den på antal i dag. Det går vi efter. Gør vi ikke det? Og så en stor i morgen. Ja, tager flest fisk over 40 og over 60. God plan. Det siger vi ikke til nogen endnu. Nej. Godt. Ja, der skal ikke bare komme i gang. Lad os gøre det. Ja, fandme ja. Og så var det dem her, ikke også? Hvor vi enige om hver gang. Det virker som om, at Team Savage Gear er mere end klar til 3 dages intens fiskeri efter havørred, og vi vil se frem til at følge jer gennem hele konkurrencen. Det næste team, som vi nu skal præsentere, er Team Sølv, som er nyt på det danske havørredmarked. Abu Garcia har lanceret en ny serie af stænger, avn og udstyr ved navn Sølv, som er grej designet specielt til det danske havørredfiskeri langs kysterne. Team Sølv består af Henrik Larsen og Jonas Kærlin, der tilsammen vil kæmpe gennem ild og vand for at hente de nødvendige point til denne konkurrence.
Lad os høre, hvordan de griber 3 dage langs de danske kyster an. Godt. Her der sidder 2 fyre, som er max klar til at fyre den af de næste dage på kysten. Vi er Team Sølv, og vi håber, de andre de har snøret deres vadstøvler rigtig hårdt, fordi vi har trænet, og vi har gjort alt, hvad vi kunne for at være så klar, som man overhovedet kan være til de næste par dages havørredfiskeri. Præcis. Helt klar. Nyt lækkert grej. Super fedt grej, som havørrederne helt sikkert ikke kan sige nej til. Så det bliver fedt det her. Med nye avn i vandet er der mulighed for store overraskelser. Det bliver spændende at se, hvordan de næste 3 dage vil folde sig ud hos Team Sølv. Det næste hold, vi gerne vil præsentere for jer, er Team Shimano Gelunis, bestående af Andreas Peter Rasmussen og Max Theodor. Dette er det yngste team i denne sæson af Sea Trout Smash, men på trods af deres unge alder, er der tale om 2 skarpe kystfiskere, der allerede nu har fanget havørreder, som mange lystfiskere går et helt liv uden at få på krogen. Derfor skal disse 2 unge gutter ikke undervurderes, og lad os da lige høre de første par ord fra teamet. Velkommen til Sea Trout Smash sæson 2. Vi er nye, og det er fedt. Jeg hedder Andreas Rasmussen, og jeg er sælger fra Shimano i Danmark. Jeg hedder Max, og vi skal jo bare fiske sammen de dage her. Det skal nok blive hyggeligt. Vi skal fange en stor fisk, men vi skal også hygge. Vi skal også fange mange. Hvad er taktikken? Har vi en taktik? Planen? Vi skal fiske løs. Vi skal have det sjovt. Ja. Og have det nice. Det bliver spændende. Der er vist ingen tvivl om, at både Andreas og Max er klar til kamp de næste par dage langs de danske kyster. Vi krydser fingre for, at de render ind i noget hektisk fiskeri og giver alle hold kamp til stregen. Det næstsidste team, I alle skal introduceres for, er Team 13 Fishing, bestående af Flemming Winther og Thomas Graversen. Imellem dem ligger der utallige timer brugt langt de danske kyster og fjorde, og tilsammen udgør de et yderst spændende hold til denne konkurrence. 13 Fishing har taget Danmark med storm siden det ankom, og selvfølgelig er de repræsenteret her i anden sæson af Sea Trout Smash. Hej og velkommen til. Jeg hedder Flemming. Og jeg hedder Thomas. Og vi er Team 13 Fishing. Og i dag, der skal vi bruge at hamre nogle havørreder. Så lad os komme i gang. Vi skal jo give den gas de næste par dage, og vores strategi for i dag, det er et dejligt lavvandet område i en kæmpestor fjord på Fyn. Der er ikke så meget vand ind i dag, så gradet vi kommer til at bruge, det er det lette. Vi kommer til at gå med 10 og 6 grams blink og bombarder af flue. Men fiskene, det skal nok være. De lavvandede fjorde og vige kan være helt utroligt spændende at fiske på denne årstid, hvor fiskerne kan samles i store stimer. Vi ser frem til endnu flere interessante indslag fra jer 2 igennem hele turneringen. Når det omhandler havørredfiskeriet på kysten, så faldes det nærmest helt naturligt ind, at vi nu har æren af at præsentere Team Vestin, bestående af Mads Brinklev Kentav og Mathias Bratz Nagel. Disse fyre har tilsammen vendt hver en sten langs den sjællandske yderkyst i jagten på den grove overspringer. Der er derfor lagt i ovnen til 3 hæsblæsende dage langs de danske kyst i fantastisk selskab og forhåbentlig med masser af havørreder. Hej, mit navn det er Mads. Og jeg hedder Mathias, og vi kommer fra Team Vestin. Og her i løbet af de næste 3 dage her, der skal vi ud og fange en masse fisk forhåbentlig til Sea Trout Smash sæson 2. Ja, vi fulgte jo med i sæson 1, og nu har vi jo endelig fået chancen for at være med. Så det glæder vi os rigtig meget til at se, om vi ikke også kan give det en chance at fange nogle rigtig gode fisk, ligesom de gjorde i sæson 1. Lige præcis, og vi går i hvert fald benhårdt efter sejren og forhåbentlig fange en stor fisk. Så skal vi bare komme i gang. Det synes jeg. Hurtigst muligt. Okay, dette var introduktionen af alle 5 teams til dette års Sea Trout Smash. Det er med stor glæde, at vi hos Just Fishing har muligheden for at vise Danmark og Europa noget af det allerbedste havørredfiskeri og nogle af de bedste brands, der dyster mod hinanden i et samlet format. Vi kan med garanti fortælle, at de næste 6 afsnit vil blive fyldt med action, bestående af grove havørreder, bonanza-fiskeri samt de obligatoriske nedture. Lad os få skudt Sea Trout Smash sæson 2 i gang. Jamen, så er det første kast, Mads, Ja. til Sea Trout Smash. Så må vi se, om det er der, om der er nogen hjemme. Jamen, vi går ud over det her lavvandede område her, og vi står faktisk på sådan en lille stenrev her, som man kan se bag os her, som lige går ud i sådan en lille spids. Og så er planen egentlig bare, at vi fisker stille og roligt ud og hele vejen rundt om det stenrev. Og når vi så har gjort det, jamen, så er der nogle lavvandede plateauer, som vi faktisk skal gå ud på, hvor vi har noget mørk bund. Og der er det egentlig bare ud og så kaste i alle retninger. Og så se, om der står nogle fisk nogle steder der. Ja, vi har også aftalt fra start, at vi skal bare blive ved med at eksperimentere hele tiden igennem. Der. Yes, sådan der. Det var fisk. Sådan. Er den over målet? Det ved jeg ikke.
Så er vi sat med i gang med. Ikke så stor. Skide godt. Ja, den er desværre ikke over målet. Men det er en fisk, og vi er i gang på kun hvad? Vi har fisket i 5 minutter, taget 10 kast, og vi har allerede haft en del, der pillede, følte vi. Så blev vi lidt i tvivl, om det var bunden. Det viser det jo så bare, det var det jo nok ikke. Så kører vi sgu. 240. Så kører vi. Har du? Ja, den var... Den var der, jeg så den. Ej, den er der. Pis, mand. Den huggede lige foran, men igen, de er forsigtige. Den var helt inde foran. Den hugger lige, altså det er det. Man skal altid lige huske at holde øje med sit blink, inden man trækker det op af vandet. Fordi lige der kunne man se, der var en fisk efter. Og så pillede den lige ved den, inden den døde helt ud. Jeg sætter en F360 på nu, som er lige en tand mindre end saltien, og så kan man fiske den lidt eller man kan også fiske den her langsomt, og den havde vi egentlig også god succes med. Har vi haft god succes med i løbet af de sidste par dage her. Og det er et super fedt blink. Har en meget neutral gang i vandet, og den er super let at fiske. Så det plejer at du. Ja, så var den der. Stærkt. Det er det samme sted, ja, de står der. Ja, den kunne godt være lige lidt større måske. Den er nummer større. Ja. Tager du nettet? Ja, jeg skal lige... Sådan. Så det var lige et skift, der skulle til. Gik over til en F360. Og først kaster jeg 2 herudover. Den er over målet, den her, tror jeg. Ja. Kom så. Den skal nettet. Stærkt. Yes, mand. Så kører det kraftet med, mand. Sådan. Så er vi sgu i gang, ja. Den er over målet, den her. Eller også er den bare kuglerund. Den sidder lige i saksenkrogen. 41, yes. Ja. Stærkt, mand. Så kører vi kraftet med, mand. Sådan, mand. 41 cm. Taget på en F360. Sådan. Fedt, mand. Yes, mand. Nå, det var sgu da en fin start, Mads. 4 fisk i nettet. 4 fisk. Fra start af. Kun en over målet, desværre, men... Et hav af kontakter. Vi tager alt, hvad vi kan få. Masser af kontakt. Det er dejligt. Planen er egentlig, at vi laver et meget kort pladsskifte, hvor vi lige kører 100 meter længere ned ad kysten, hvor vi også ved, at der er lidt lavt vand og noget mørk bund, og så en kant med lidt dybere vand, der går lidt længere ude, og der har også været fisk. Det er let at fiske af, og man ved, at hvis de er der, så er de her, ikke? Ja, og så har vi muligheden for at dække meget vand på kort tid over på den plads. Nu er Sea Trout Smash for alvor skudt i gang af Team Vestin. De 2 gutter baner vejen frem med det tidlige morgenfiskeri og 4 flotte fisk i hænderne med en enkelt gældende på scoreboardet. Et andet sted i Danmark er der et andet hold, der også har haft en fantastisk start på dagen, og det er Team Savage Gear. De har inden for de første par kast allerede haft flere kontakter. Ja. Størrelse? Det var bare i hvert fald målsfisk. Det er en kast ind over dig, der gjorde det. Ja, det vil jeg ikke bare køre. Jeg holder igen. Okay. Jeg kommer lige med helt ind over sandet. Nice. Jeg håber, det var det eneste svale, der ligger sådan en flok, der var helt doven, altså. Så vi lige får... de kan jo sagtens gå ind bagved os også nu, faktisk. Der var den der. Det er Lasse. Det var stærkt. En lille stærk fætter. Er det noget, vi skal have i nettet? Lige omkring 40, tror jeg. Det tror jeg sgu, den er. Det er den. Sådan, mand! Der er vi i gang! Stærkt, mand. Det tog ikke lang tid. Fedt! Så er vi fandme i gang. Jeg er der hul på bylden. Den er 40. Det er den. Ja. Skal vi måle den nu? Bliver den... den er 42, den der, tror jeg. Tror du ikke? Skal vi tage en hurtig måler? En case, det er en, der kan komme til at tælle. Det kan jo være den eneste fisk, der bliver fanget i dag overhovedet på hele Danmark. Ja. Det man ved det ikke. Det er godt nok en smuk, tyk, lang fisk, da. Ja, den er nydelig. Hvis det er sådan, de er i stand alle sammen herude. Hvis de er lidt større, så bliver det sjovt. Det er ikke sådan helt pro det, men nu holder den siger 41,5. Ja, så skal vi runde ned til 41. Så er det 41, ja. Og så den er måske en anelse større, for nu var den bøjet, men... Ja, men vi siger bare 41. Ja. Jeg tror ikke, det var helt galt med 42. Men, kæft, den er tyk, mand. Så kommer de fint lige. Er vi fandme i gang? Det var omkring 5. kast her, efter vi startede. Jeg har sat en 19 grams rød og sort sandel på med de her nye hotspot-kroge her. Det har jeg haft god erfaring med. Så der tog ikke mere end 5 kast, nu må vi se, om der er flere derude. Det kunne være spændende. Det jeg gør, det er, at jeg fisker dem lidt friskt her om morgenen, for ligesom at få dem lidt op i gear. Når jeg fisker langsomt ind, så sker der ikke rigtig noget, men når de får lidt tempo her, så
Nu har jeg både haft 4 og 5 og 3 fisk med ind, og nu er der lige tyndt lidt ud. Jeg tror lige, de har set mig lidt for mange gange. Der er vist ikke nogle havrefiskere, der ikke kender sandeel og har fisket med den, siden den kom frem. Men nu er der kommet en ny version for et par år siden, hvor den er fastmonteret. Så man skal ikke rode med gennemløb, og det er der nogen, der foretrækker. Jeg kan også godt lide den her, den kaster som en drøm, og den... Og de kolde fingre her i marts måned, så er det lidt hurtigere at fyre sådan en på, end at rode med gennemløb. Det virker som om, at Team Savage Gear har knækket koden med en sandil for enden af forfanget. Der skulle heller ikke mange flere kast til, før den næste havred hamrede til Lasses arm. Den falder. Det tæller. Ja. Løfter op her. Ja da. Der er vi deroppe omkring de 45. Er vi ikke? Der er vi deroppe omkring de 45. 47,5. Ja, det er nok ikke meget galt. Det kan vi det her, Lars. Det er kraft, det er godt. Ja, hvad er den? 45? Det får vi at se om et øjeblik. 45? Ja, 45,5, så 45 ja, 45,5, ja. Det er mega fedt. Ja, så var der lige en igen her på 45. Fisker stadig den røde og sort, bare skiftevis hele tiden. Den kom godt nok ud fra skrå og tog den helt... den havde set den på lang afstand, men bare kom målrettet og tog den. Det så mega fedt ud. Jamen, så fik vi sgu da valgt rigtigt fra morgenstunden, Lasse. Ja, indtil videre. Der var lige med det samme, og der har været sådan jævnt med fisk. I lidt forskellige størrelser, farver og faconer, så det var ligesom vi havde håbet. Aktiv, men stadig svære, ikke? Med masser af følger og masser af små, hvor de kommer ind og hugger på den. Ja, de tager ikke bare sådan ubetinget hver gang i hvert fald. Nej, og de er også ligesom, de har bare, nogle af dem har bare angrebet, så de slet ikke får fat på krog, de har bare kastet sig over den, så kan det også være svært. Ja. Men vi er da gået fri for de helt små. Jeg har ikke engang haft en følger af en undermåler, så det er jo kun gode tegn. Men nu er det jo en holdindsats, og så jeg er blevet så gammel, så jeg kan egentlig godt glæde mig over andres fangst også, og det kunne jeg ikke for 10 år siden. Der vil jeg gå og mukke lidt nu, men det skulle godt også, at den unge kanon, han kører bare på, der er sgu gang i ham. Så det fortjener, han får nogle fisk, og så sniger jeg må jo bare med her, så jeg kan samle lidt op. Fantastisk arbejde af Team Savage Gear. 20 minutters fiskeri var alt, der skulle til, før de nu kan skrive vigtige centimeter ned i deres samlede top 4. Vi har nu 2 hold, der for morgenstund virkelig har oplevet intens fiskeri, og Savage Gear topper den samlede pointstilling med deres 2 fisk over mål, der giver dem en solid start på dagen. Men husk på, vi er først lige begyndt, og rundt i landet er de andre teams også i fuld gang med fiskeriet. Lad os hoppe videre til Team Shimano Gilumis for at se, hvordan deres morgenstund forløb. Hvad har du på? En lille lyserød reje. Jeg prøver noget brunt. Vi har valgt den her plads, hvad skal man sige, for at finde en eller anden form for dybt hul, hvor der kan samle sig nogle fisk. Det har været super, super koldt, og vi er altså stadig i marts måned. Så fiskene, vi mener i hvert fald stadig, de er forholdsvis samlet, så vi skal se, om vi ikke kan finde dem heroppe. Vi går i sådan et forholdsvis lille område og fisker i dag, hvor vi har valgt at tage fluestikkerne med, fordi der er lavt, og fiskene kan godt være sådan forholdsvis sky. Så vi skal prøve at se, om vi ikke kan finde en stime af nogle fisk. Nu må vi se. Jamen, status det er, at mig og Andreas, vi går og fisker, og det kører egentlig meget godt. Vi får fisket en masse vand af, og så lige pludselig så mærker jeg om på min ryg, og så er mit net faldet af. Så Andreas han er lige gået og ligge efter det derovre, men vi har ikke kunne finde det, så det er ikke så fedt. Ikke en god start, kan man sige. Ikke nogen drømmestart for Team Shimano Gilumis i dette års Sea Trout Smash. Fangstnettet er tæt på uundværlig i en konkurrence, hvor hver en fisk tæller, og en mistet fisk kan betyde mistet vigtige point. Men mon ikke I to kan klare den alligevel. Dog gik der ikke lang tid, før denne morgen igen slog benene væk under Max og Andreas. Den er kæmpe! Oj. I'm coming! For satan! Nej! Var den blank? Den var kæmpe stor blank! Nej! Det var... Nej, for helvede! Max, det var en fisk på 70. Seriøst?
Det var sygt, det der. For Helt blank. nej, på den igen. For helvede. Fuck, hvor sygt. Tænk, den ryger af. Nej. Hold kæft, en stor fisk, mand. Ej, hvor vild. Jeg har aldrig set Gav her. din stang flexede også igennem, mand. Shit, mand. Ej, jeg kunne lige forestille mig, at jeg skulle stå, og vi skulle håndlande den fisk der, og har lige tabt nettet. Hold kæft. Men man skal huske på, at jeg engang har lært et ordsprog. Og det er... Øj, for satan. Var den der? Ja. Hvad? Der var fisk. Var der fisk? Yep. Er du gal? Den tog lige herude foran. Fedt, Max. Kom så. Så. Sådan, Max. Nice, mand. Det ligner en 40 cm fisk. Ja, den skal nok være 40. Det var der, man skulle have haft det net, som man tabte. Var det noget med, at du havde et målebånd? Yes. Den er der, og den er 42. 42 på en god dag. Næsten 2. Ja. 41,5. Skal vi sige 41? Vi siger 41. 41. Det er det fedeste. Yes. Så skal den bare ud igen. Stærk, Max. Det var fedt, jeg mærkede den lige først. Så fik den lidt skud mere, og så kom den. Jeg skal se, om vi kan få den afkåret. Ej, hvor fint. Lækkert. Yes! Hvor er det fedt. Nice. Men det er sjovt det der med, at det er lidt spredt. Det er ikke lige sådan, at man kaster ud igen samme sted, og så får man lige 2 eller kontakter. Nu havde du selvfølgelig en før, hvor du havde den 2 kast. Nå. Ja. Så blev det godt nok lige døde det ud. Ja. Jeg troede virkelig meget på det, men der var der også lidt fisk lige til at starte med. Ja, det er ærgerligt, at de lige sad. Ja, men man kan ikke være heldig hver gang. Nej, det er jo det. Utrolig ærgerligt, at turneringens hidtil største fisk trak det absolut længste strå. Bedre held næste gang, gutter. I takt med, at fiskeriet stillede af hos Team Shimano Gilhumis, begyndte fjorden i stedet at live op hos Team 13 Fishing. Nu er det jo et meget lavvandet område, vi fisker i, og tangplanterne de står lidt højt. Så jeg kører med en flydende bombarder og 2 fluer. Lige nu er det en rejeimitation og en lille kutling. Og det er virkelig noget, der kan få fisken op på finnerne, når de først ser sådan en doublé komme forbi derude. Så nu skal vi bare have nogle fisk, der kan få øje på den. Klasse. Det er så vigtigt, det der. Sådan der, Thomas. Stærkt. Lækker. Perfekt. Der er sumpe her. Der er jo uhyggelig svampebob firkant derude. En stor fisk. Sådan. Sådan, vigtigt. Det er så vigtigt. Ved du, hvad der endnu er vigtigt? Det er den der. Sådan. 1-0, mand. Ja, nu er vi i gang. Ja, nu er vi i gang. Endnu en målsfisk er landet. Denne gang er det Thomas Graversen, der sikrer Team 13 Fishing deres første centimeter på scoreboardet. Der skulle dog ikke gå længe, før Flemming Winther også meldte sig på banen med en fin sølvblank havørred. Den er der. Er den det? Ja. Så. Prøv at nu. Stærkt. Sådan. Hæft, man, det er fint. Ja. Status PT, den er, at vi har taget 2 fisk, og de er jo begge over 40, eller 40. Så det er faktisk okay. Alle holdene er nu i fuld gang med at få fyldt pointtavlen ud med vigtige centimeter for den første dag her i Sea Trout-Smash. Alt imens Team 13 Fishing skifter plads for at finde friske havørreder, kæmper Team Sølv videre i fjorden et andet sted i Danmark. Det er fiskeri inde i bunden af fjordene. Der kan det godt betale sig at fiske med lidt mindre avn. Jeg står her med den mindste udgave af Rull, som er en gennemløber. Den er rigtig fin ved en
vanvittig roterende gang. Meget livlig, frisk gang i vandet her, og det er typisk noget, som de her fjordfisk synes rigtig godt om. Så det er den, der sidder for enden nu. Nu er der ikke sket noget her den første halve time, og det er jeg simpelthen ikke så bekymret for, fordi jeg ved, at den plads her, den er omgivet af utrolig meget dynamik. Så det kan være om 20 minutters tid, så kan der være fyldt med fisk her. Det er gerne det, vi oplever her i det tidlige forår, lige akkurat på de pladser her i bunden af fjorden. Lige pludselig så sker det altså bare, så er det mere at holde sig til. Her hvor vi går nu, der som du kan se, er der enormt lavt herinde. Men det kan være en rigtig god idé, hvis man har tålmodigheden til at gå og fiske mellem tangplanterne herinde og lige få fisket det af, for fiskene kan virkelig også godt stå sådan helt knædybt her. Så Henrik han tager det lidt mere dybt, og så går jeg og tager det herinde, så vi får dækket hele området her. Den er rigtig god. Nej! Ej, Jonas. Det var sgu en skam. Ja. Nå. Ja. Øv. Det var sgu godt nok ærgerligt. Ej, det var rigtig ærgerligt. Øv. Ej, det var sgu ellers en god tyk blankfisk, den der. Fandme været fint. Det havde ikke været dårligt, at I havde fået den med. Vi havde faktisk givet en lille smule op og på vej videre ud på spidsen her. Og så skulle jeg lige, der ligger sådan et rev, det vi lige er gået ud på nu. Så skulle jeg lige have det sidste kast, det der famøse sidste kast. Og så var der sgu, så lavede jeg den fejl, at jeg ikke rigtig lige troede på den, vel. Og så var der sgu en havred på, lige en 50-55 cm eller sådan noget, der huggede lige herude. Og så nåede jeg lige at sige, den er rigtig god, den der. Og så røg den. Så nu prøver vi lige at fiske det her, inden vi går videre, fordi det kan jo være, der er flere her jo, ikke? Nu har vi været i bunden. Ja, og det gav ikke det, vi havde håbet på, og så ud på de pladser, vi har planlagt derude, ikke? Ja, det er det, vi gør. Så vær mod bilen. Kom nu. Yes. Heldet er bestemt ikke med Team Sølv-drengene denne morgen, da deres første blanke målsfisk vælger at smide krogen få sekunder før landingen. Alt imens Team Sølv er i gang med et pladsskifte, er Team Savage Gear kommet flyvende fra start. Ja, lige her, den her store flok, den var. Den var lige ude for... Er det ikke fiskere, det der, eller hvad? Nej, det er det ikke. Hvor var det backpacker? Ja da! Og der er fish oven til Lars K. Jeg er næsten inde, hvis der. Den er sat for tæt på også, der den, ikke? Ikke meget fra. Nej. Tror, vi skal have målbunden frem. Ja, jeg tror lige, vi skal... Vi bliver næsten nødt til at have målbunden frem. Jeg kan ikke vurdere det. Lidt der. Den knækker lidt der, vil du se. Den er lige 40. Så var der en mere lige over målet. Og en tyk blank en var den, der har spist godt. Nå, vi ses det. Skal vi ikke lige blive enige om næste lander på, den er altså lige lidt større? Jo, okay. Det er... Der er faldet over målet. Ja, vi rykker derhen, så de. Er den det? Er du næsten, Lasse? Hey, jeg kommer. Ja, det kan du tro. Jeg er ved at ræse ind her. Ja, okay, det fik jeg måske sagt for tidligt, men... Den tog. Det er lige omkring igen. Det er sgu samme størrelse, som du lige har fået, tror jeg. Også en god af de her tyk der. Hun lidt farve på. Ja, den har lige sådan en fjordfisk, den her. Igen, vi skal nok få en, der er større, men hvis den bare er 40, så klikker den godt på antal, jo. Ja. Den er lige præcis 40. Ja. Det er den. Og så skal man hverken runde op eller ned. Det er bare så godt, Lars. Så har vi jo top 4 hjemme jo. Ja, så er vi sgu da i gang. Nu, altså, og de kan jo kun blive større, kan man sige, på top 4. Ja, men det er min største dem her. Det er sådan lige omkring målet. Det er... Nå. Har vi 2 gange 40, 1,41, 1,45. Det er fint. En god start. Tak, det var så let. Det blink, som jeg går med her, Sørlingen, det er en såkaldt gennemløber. Og en af fordelene ved dem, det er, at når man laver et spinstop derude, så hænger den og ruller. Og hvis du har sådan en fisk efter, der er lidt i tvivl, om den skal hugge eller ej, så er det tit det, der gør udslaget. Altså, at den stopper op, og så siger den, hvad er det, der drejer rundt foran trynen på mig, og så enten så hugger den, eller så vender den rundt, og så... Men der kan ikke ske noget ved at prøve en gang imellem i hvert fald. Så det er både, hvis man tror, man har en følge eller ser en fisk, at det er godt at gøre det, men også en umotiveret en gang imellem. Lige lad den hænge og snor lidt. Men det var sgu da en fin morgen, Lasse. Ja, det var okay.
Det var ikke så store fisk, men der var der... Vi har top 4 hjemme nu. Ja, det kan man Det er det vigtigste. Ja. Og nu blev det til 4 overmålet og en enkelt undermåler. Ja. Og så har de mistet et par fisk, har vi begge to haft. Ja. Og masser af følger og kontakter. Ja, men de har ikke været super nemme. Og de har ikke bare kastet sig over det hele. Der er sgu nogle armskift til og lidt forskelligt. Men, Og nogle gange der har de kastet sig over, men der har de bare ikke fået fat i krogen. Der er de bare... Ja. Så det... Vi rykker lige lidt, og så prøver vi et andet sted nu. Den er bare ned af, du. Kan du komme op? Den har også målt. Har den ikke? Jo. Vi kan. 42,1. Ja. Det er perfekt. Skide godt, mand. Så er vi bare i gang. Ja, så var der lige en til. Vi rykkede lige et par 100 meter her. Jeg skiftede lige tilbage til nogle 19 grams med lidt brunlige nuancer. Og så 5-10 kast ikke engang, så var der lige en til. Så par 40, 42 cm. Så er vi 40, 41, 45 og 42. Og 5 over. Kraftstejs mig lige en hæv foran. Er du en? Og så Lasse, hvad tænker du om de andre hold? Er de... Kører det for dem også, eller? Det tror jeg. Man tænker jo altid, at græsset er grønnere på den anden side, og de går og venter sig i kæmpe store 60-70 cm fisk, og de sidder bare og holder pause nu, fordi de er så trætte i armene. Ja, det er nok sådan noget. Spændende at høre her ved middagstid, når vi får en status af, hvordan det er gået. Middagsrapporten nærmer sig med hastige skridt, og her er et overblik over den samlede stilling til dette års Sea Trout Smash. Team Savage Gear ligger i front med en udfyldt top 4 samt flest fisk over mål. Et drømmescenarie, der er i gang med at udfolde sig hos Lasse og Lars. Men vi skal huske, dagen er langt fra slut, og så længe der er avn i vandet, kan alting ske. Team Vestin har lige nu skiftet plads, og forholdene ser lovende ud. Lad os så se nogle havreder. De er forsigtige, dem vi lige har fundet. Ja, de er forsigtige. Grunden til, at vi mister så mange lige nu, det er jo nok, fordi de ikke klapper helt så hårdt til den, som vi gerne vil have, de gør. At de tager den lidt mere forsigtigt, så vi skal bare prøve at være skarpe på modhug. Når man fisker sådan nogle lavvandede pladser af her, så er det også vigtigt, at man ikke bare vader ud, som vi heller ikke gjorde her. At man skal hele tiden sørge for at kaste i den retning, man fisker i. Ja, der er fisk efter. Fisk efter igen. Jeg kan se dem ud af vandet. Vi kan jo slet ikke... Der er jo ikke engang tid til at sige noget til kameraet lige nu, Mads. Sorry. Ja. Yes. Kontakte. Den vipper. Ja, sådan. Den er nok ikke over, er den det? Nej, det er den ikke. Eller hvad? Det kunne godt være lige på. Kæft, de er flotte, vil jeg. De er tykke, rigtig fjordrødder med prikker over det hele. Nu har jeg jo gået og fisket med søm i et stykke tid. Og det er ligesom om, at jeg har lidt lavere vanddybde herude, og jeg skal kunne fiske lidt langsommere. Så derfor skifter jeg over til en salty. Jeg tror på, at den kan lige give det ekstra. Det er som om, at turbiserne er døde lidt ud nu. Altså, de tager ikke turbisen helt lige så meget nu, så derfor så prøver jeg lige en salty. Den er i hvert fald stærk. Er du se? Jo, det her, den tror jeg er over målet, Mads. Den skal vi have. Det er nok lidt mod den. Yes, den er god, den her. Den er større end den anden, tror jeg. Ja, sådan, mand. Yes! Fedt, mand. Så kører det. Nu har vi fået den afkroget. 42. Perfekt, mand. Fedt. Ej, den er flot. Den holder nettet sådan. Det er sådan her, de skal se ud. Fin fisk. Fjordfisk. Fint. Sådan. Det var 2. Det var så godt. Over målet. Og hvad var det? Nummer 8 fisk eller sådan noget der. Stærkt. Yes. Ja, vi tror på det. Ja, jeg tror. Det ser godt ud i hvert fald. God, hård sidevind. Lidt gang i vandet. Ja, det, der gør det lidt nemmere ved at finde fisken her, det er, at de her mørke områder, vi fisker på, de er omgivet af sand. Og det er jo typisk, de fiskene samler sig der. Og det er lidt nemmere at spore sig ind på, hvor vi så skal fiske efter dem henne, når det er fjorden. Og vi finder simpelthen de her mørke plamager, og så sand rundt om. Ej, ja, yes! Og det var de. Det var samme sted? Det er en mindre en også, det her, eller hvad? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Ro på. Den er ikke mindre.
Den kunne godt være over målet, den her. Ja, det er den også. Jeg tror, den sidder sjovt, fordi den kommer sjovt ind. Ja, det gør den. Ja, den Start den bare selv. Jamen, Yes! Sådan. Fedt, mand. Nej, 39. Det tror jeg. En fin blank havre. Ud igen, se om der er en ny. Der er tilsyneladende godt med action hos Vestin-drengene. Et andet hold, som har skiftet taktik, er Shimano Gelumis, der har byttet fluestængerne ud med spændestængerne. Lad os se, om dette taktikskifte kan gøre den store forskel for fiskeriet. Nå, nu er fiskeriet døde en lille bitte smule ud, efter vi har fået nogle skyer over. Det var som om, at solen den virkelig fik det til at spille før. Så nu har vi været oppe og hente spændestængerne. For at se, om det ikke kan give et eller andet, så prøver vi at få fat i dem. Fordi vandet er stadig højt, og fiskene går langt ude. Så som jeg kunne se, så har vi nok været ret dybt. Så nu tænker vi lige, at det her det er vejen frem. Og nu prøver vi lige at give den gas, i hvert fald lige på 100 meter. Så skal vi på fluestængerne igen. Det virker jo. Ja, fisk. Sådan. Ej, det er bedre. Nej. Og det er en Betty Pjævs igen. Betty Pjævs. Du sagde med god med den spændestang der. Ej, der røg den. Røg den? Ja. Den lå også bare mærkeligt oppe i overfladen. Ej, der var den. Yes. Ja, ja. Ej, det kan jeg slet ikke finde ud af det her. Ja, ja. Fisk. Yes. Ja, tak. Nej. Er du gal, det gør, Mark? Hvad fanden sker der, Max? Hold kæft, mand. Har du tjekket, om du er krog på? Nå. Oj. Sådan der. Yes. Så fandt vi dem igen, hva'? Så fandt vi dem. Fedt. Undermåleren. Ja, stor er den ikke. Stor er den ikke. Ej, sådan en wobbler her, den virker altså bare. Ja. Men de har godt nok taget forsigtigt i dag, hva'? Vi har smidt mange fisk. Oj, for satan et godt hug. Var det et godt hug? Ja, for satan. Jeg kunne næsten se det på dig. Er du gal, mand? Der er fisk derude nu. Det er ikke de allerstørste, vi har fat i. Nej, ikke dem her. Sådan der, Max. Ja, den kunne godt være over målet. Det kunne det godt lide. Sådan, du kæft, hvor er du skarp, mand. Det er fedt. Hvor er du god. Fedt. Og skal vi se om... Ja, så tager vi lige den der smule. Jeg tror, jeg taber den nu. Gør du det? Skynd dig. Jeg tror, den er 38. Jeg tror, den er 40. Det tror jeg ikke, vi fandt ud af, at den var. Max, nu fik vi ikke mål. Okay. Jeg tror, den var 41 cm. Det tror jeg faktisk også godt kunne passe. Nå. Jeg ved ikke, om det tæller. Om kameramanden, han synes, det... Nej, for helvede. Dammit. Hvor er det net, når man skal bruge det? Ja, det er det, man tænker. Jeg skulle ikke have tabt det. Nej, det skulle jeg ikke. Hvor mange har vi egentlig fanget, Max? Jeg har fået landet 1. Du har landet 4, har du ikke? Jo, 4, tror jeg. Men hvor mange Okay. har vi? 12. Der var et hul. Hvor mange tæller? Var det en? Hvad siger du? Er det en, der tæller af dem, vi har fanget? Ja, 1,5. 1,5. Halvanden. Hvis vi havde haft vores net, så havde det været helt anderledes. Fuck, hvor er du skarp, du er. Stik os en 40. Ja, det kan vi håbe. Den nåede kun lige at lande, wobbleren. Ja, den er lidt større, den her. Det var godt. Så lad jeg være med at kaste, så står jeg klar med målbåndet. Men det kommer godt nok hurtigt ind imod. Ja. Ja, den skal nok være 41. Jeg tror måske, den rammer 40. Tager du fisken? Godkendt kameramand. Yes. 41. 41. Skal vi bare lige have Kilometers. Fin fisk på 41. Det er godt. Lige lidt. Yes. Det kører. Hvis du har det lige så let med pigerne i gymnasiet, som du har med små havre her, så har du altså et dejligt liv. Ja. Ikke for at sige, at du ikke har det i forvejen. Nej, det kører sgu meget godt. Men jeg synes, det er lidt nemmere at få de havre der til at... Ja, det ved jeg sgu ikke. Nå, til at bide på? Ja, lidt. Jeg ser, hvad du mener.
Hvis der er fisk i hver kasse, så er det i hvert fald nemmere. Humøret er tydeligvis højt hos Team Shimano Gelumis efter utallige hug og endnu en fisk på pointtavlen. Havredden ligefrem kaster sig over Max og Andreas Avn, hvilket bekræfter, at skiftet til spindestængerne var det helt rigtige valg. Andre, som skal kæmpe lidt ekstra for at finde fiskene, er Team 13 Fishing, der lige nu er inde i en vældig stille periode, hvor fiskeriet ikke ligefrem viser sig fra sin bedste side. Jamen, det næste spot, vi er rykket ud på her, det er sådan set noget af det samme, som vi har gået på. Men der er lidt mere en leopardbund-agtig, med noget blæretang og noget, der ligger stadigvæk rimelig højt i overfladen. Og vi har stigende vand, så vi fisker stadigvæk med forholdsvis let avn, som 10-6 grams. Og så er jeg så sat en enkelt krog på, for lige at holde det værste tang væk. Så men det vi prøver nu, det er lige at fiske sådan relativt hurtigt over det her stykke her, for at se om der kan stå nogle fisk i de her områder her. Nu har vi valgt en strategi, der hedder, vi går lige på land, og nu fisker vi tilbage igen mod bilen. Og så skal vi jo ringes ved med de andre. Det bliver spændende at høre, om de har fanget lige så meget som os. Eller mere. Eller mere. Eller meget mindre. Eller meget mindre. Det kan være, at de har haft en god nultur. Ja, det kan også være. Det er der heller ikke noget galt med. Nej, altså det er jo kun fordel. Ja. Ja, vi ønsker dem i hvert fald en god nultur. Ja. Middagsrapporten er lige om hjørnet, og presset kan mærkes hos alle teams spredt ud over hele Danmark. Hos Team Sølv begynder frustrationerne fra formiddagens stille timer for alvor at sætte sit præg. Altså jeg tænker lidt, at det er stadigvæk, vandet stadig er meget koldt, ikke? Så de der viger og bugter, hvor vandet er lidt mere stille, hvor det kan stå og varme lidt mere op, kunne være bedre end det her. Altså normalt ville man jo gå efter det her, når det var lidt lunere, ikke? Det er det. Altså jeg synes bare, det ser så fantastisk ud. Altså der er sand, og der er sten, og der er forskellig vegetation. Det burde bare holde fisk, eller det ser bare rigtig godt ud. Det ser helt rigtigt ud. Det burde være rigtigt optimale jagtbetingelser her for dem, ikke? Jo nemlig. Godt gang i vandet, og så plejer de ikke at være så forsigtige, vel? Den er ikke stor. Er du med, Jonas? Og så Jonas. Yes! Tror jeg ikke den kan ikke holde målet. Nej. Men fin fisk. Sådan, mand. Endelig. Smuk lille havred, der var mere end kærkommen hos Team Sølv. Med denne fisk i nettet er de to fyre ved at få skabt troen tilbage på fiskeriet, da denne start på Sea-Toss ikke har været nogen nem omgang med drilske ørder på alle pladser, de har besøgt. Hos Team Savage Gear har en kæmpe stim havred indfundet sig på pladsen, hvilket kan vække den indre lille knejt i selv den mest rutinerede havredfisker. Humøret er uden tvivl højt hos Lasse og Lars. Goddag. Vi tager ud for at se, om vi kan fange en forel. Ja. Og vi fisker bare løs. Se, om der er noget, der kan nappe. Ej, satans, jeg havde det ene her, Lars. Helt ind. Hvad så? Ej, jeg stoppede lige her bag planten. Den der lige foran. Ja, vi lige skal gå 2 skridt tilbage, så. Efter min eller din? Ja, det ved jeg ikke. De kom jo kørende samtidig, men der var... Og der, lige der, der. Ja. Øj, der er mange. Der er en flok efter, mand. Nej. Det så jeg først. Mærker ingenting. Jeg så det først for sent. Vi skal lige gå lidt tilbage, Lars. Det, der skete, det har jeg måske lagt mærke til, men Lasse, han snakker hele tiden. Altså, som i, den står aldrig stille på ham. Og så står jeg og lytter lidt efter og prøver at føre en dialog også. Og så er der lige 20 fisk, der venter for os nu på os. Så nu har vi lige 5 minutter, hvor vi ikke siger noget, Lasse. Og så koncentrerer vi os lige. Fokus på det, der er vigtigt. Men bror, jeg tror, de fulgte efter, fordi de kunne høre, der var lidt snak og så lidt fest og ballade herinde. Nej, det er ikke sådan, det virker. Ja, der var vi der, Lars. Mere fisk, tror jeg. Sådan. Det er langt ude, den snyder mig. Det er en krudeugle. Det er en krudeugle. Jeg tror sgu det... Den er der over 40, den der. Det er lige omkring. Den er en god form, hva'? Hold nu kæften. Smuk fisk. Det var ikke mange kast med den pink. Ja, rigtig flot. Det er en ny top 4, den der, det tror jeg. Lad os lige få den ud af. Den her enten. Rammer det lige op på 41. Kan du strække halen i det? Ja, det bliver svært. Jeg skal lige have mål på den rigtige side her. Jeg er helt oppe i foran nu, for hvis du kan sige, hvad du siger. Nå, jeg siger 41. Okay.
41. Rigtig smuk, tyk fjordfisk her. Som der går ud og henter vennerne nu. Eller så går den ud og siger, I skal ikke spise andet end børstorm på nu af. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke. Vi får se. Det svarer til, at vi andre begynder at spise grøntsagspølser. Jo, altså nu skal vi, den der indrapportering af de fisk der, det er jo sådan lidt, det er jo spændende. Fordi man ved jo ikke, hvad de andre de har haft af held. Så det kan altså godt være lidt... Det går begge veje. Det går begge veje. Altså vi har 2 fisk, altså. Det er sådan... ikke også? Man ville jo gerne lige have haft sådan... stykker med i hvert fald. Ja, det er lækkert. Nu er tiden ved at rende ud, og hvilken afslutning hos Team Savage Gear. Med en ekstra fisk over mål ligger de sig solidt i front inden den første middagsrapport, hvor alle teams skal berette deres fangster i et samlet gruppeopkald over mobilen. Team Sølv her. Vi har ikke det store prale af. Vi har ikke nogen fisk, der havde lyst til at være med i konkurrencen indtil videre. Så vi har 0 fisk og 0 centimeter. Så er det Team 13 Fishing. Vi har top 4, 81 cm og 2 fisk over 40 og størst på 41. Ja, så er det Team Vestin her. Vi i vores top 4, der har vi 2 fisk. Vi har 83 cm. 83 alt, ja. Og vi har 2 fisk over 40. En 41 og en 42. Yes, jamen vi har sammenlagt 122, 3 over 40 og så 1 tabt, fordi vi har mistet vores net. Og så har vi fået en håndfuld undermåler ud over det og smidt vinderfisken. Jamen vi har 170 cm. Og vi har 6 fisk over 40 og den største på 45 cm. Stærkt fisket. Og lige måde. Ja, knæk. Det var ikke. Vi snakker, det gør vi. Hej. Yes. Var det det? Ja, det tror jeg. Så det vil sige, at Team Savage Gear ligger i hvert fald foran os. Jeg har med 170 cm. 170 cm. Ja. 6 fisk. 6 fisk. Savage Gear, drengen. Det er lige ramt stimen. Nå, det var sgu meget godt. Så fører vi. Det vil jeg med. Super fedt at høre. Ja, det var jo alt lige fra 0 bong til masser af fisk. 170 cm til Savage. Ja. Det er jo lidt svaret lidt til dem, vi har mistet. Ja, det er nok ikke langt fra. Så er vi sgu da meget godt. Ja. Var det sjovt, vi sagde, at vi havde smidt vinderfisken? Okay. Stærkt, Max. Og det var sgu da godt nok. Nice. Ja, fedt. Så var der 102 cm, Andreas og Max. Og de havde mistet vinderfisken også. Ordentlig fisk, sagde han. De havde det på video. De havde mistet deres net undervejs. Nej. Og så Lars og Savage Gear-drengene, de havde 170 cm, sagde han. Med 6 fisk over mål. Og masser af undermålere. Ja. Så der bliver fisket godt. Team Sølv havde ikke fanget noget. Nej. Men det er jo stadigvæk åbent, så det... Så vi ligger godt. Ja, det er okay. Nu fanger Savage Gear ikke med resten af... Nej, det er bare at give en gas. Ja. Jamen, det var så afslutning på første afsnit her. Og det gik jo meget godt. Vi kan ikke klage. Ikke efter telefonopkaldet. Nej. Det var alt for episode 1 fra Vestin Fishing her, og vi har jo fanget mange fisk, kan man sige. Vi har bare haft lidt problemer med at få de rigtige fisk, og så har vi også tabt en del. Kæmper videre. Vi har masser af god energi sparet sammen til at give gas. Den der i morgen. Ja, det var rigtig ærgerligt. Jeg havde pyntet lidt på pointstillingen, men sådan er det. Sådan er det med kystfiskeri efter havre. Vi kæmper videre. Jamen, vi takker af for episode 1 indtil videre, og så håber vi selvfølgelig, at I vil se med i episode 2, hvor vi Forhåbentlig kommer til at fange fisk. Og igen er vi i fjorden. Er det ikke sådan? Ja. Jo. Og så giver vi den fuld spade, Max. Fuldstændig. Og så bliver det kun flue. Gør det ikke kun flue? Jo. Ja. Jamen, vi siger tusind tak, fordi I gad at se med i første afsnit her. Og så håber jeg selvfølgelig, at I vil hæppe på mig og Lars her. Vi gør i hvert fald, hvad vi kan den her gang. Skal vi ikke se, om vi kan trække en god kanin op af hatten? Det gør vi. Tak for første afsnit, Lars. Lige måde, Lasse. Fornøjelse. Alle 5 teams har kæmpet med alt, hvad de havde, og vi har nu en samlet pointoversigt klar for dette første afsnit af Sea Trout Smash sæson 2.
I front ligger Team Savage Gear med imponerende 6 fisk over mål og en samlet top 4 på 170 cm. På andenpladsen finder vi Team Shimano Gelumis, der har kæmpet sig til en samlet top 4 på 122 cm og 3 fisk over mål. Med blot en ekstra havørred på 40 cm tror Team Shimano den top 4, der blev sat af Lasse og Lars, så drengene skal ikke føle sig alt for sikre. Vi vil her hos Just Fishing sige tusind tak, fordi alle så med. Det har været en sand fornøjelse at skyde dette års Sea Tross Mads i gang. Husk, at du altid kan besøge vores webshop justfishing.dk for at finde grej brugte videoerne, og så håber vi ellers, at du vil abonnere på vores YouTube-kanal for at se de 5 kommende afsnit af Sea Tross Mads sæson 2. Vi ses!